Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Kangaroos. Her er vi fat i en super fin model, den vejer næsten ingenting. Mørkeblå i farven, lidt lyserblå prikker rundt omkring, og så er der ellers elastiksnøre og velcro her, så den er nem at komme i. Indvendig har den en hemmelig lomme i pløsen, aftagelige indlægssåler, og så er der en god fast hælkappe, så den støtter altså barnets fod rigtig godt. Sålerne her er meget, meget lette, bløde og fleksible. Husk lige, at skoen her er lille i størrelsen. Har du brug for at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.